Her er Minka og Katjas skoleprojekt om at bruge skoleportalen og om at bruge rubrics. Målet med vores projekt er dels at blive dygtigere til selv at bruge skoleportalen og til at få mere indsigt i, hvordan rubrics er bygget op. Men dels er en del af vores projekt også at lære kolleger at bruge skoleportalen. Vise dem, hvilke muligheder der er og hvilke fordele, og hvordan det rent praktisk gøres. Derfor har vi til slut i projektet lavet nogle spørgsmål, som vi stiller 2 kolleger. Derefter skal de se, hvordan vi helt praktisk bruger skoleportalen til at lægge vores læringsforløb ind. Og dels skal de herefter svare på nogle spørgsmål, for så at kunne bevise eller modbevise, om de har lært det, de skulle. Sådan man bruger skoleportalen, gør man således. Først så går man ind i søgefeltet, så skriver man skoleportal.easycloud.dk. Så går man ind på skoleportalen. Når man er kommet herind, nu er vi inde på skoleportalen, og nu vil vi prøve at gennemgå et forløb, som Minka og jeg allerede har lavet. Forløbet er en historie om at bage småkager, og den progression, der sker, når man skal lære noget. Nu går vi først herop og trykker forløb. Og når vi har trykket forløb, så kommer vi ind i et skema, hvor vi kan oprette et helt nyt forløb. Vi skal skrive nogle data, så vi går herop og trykker på stammedata. Vores overskrift er et læringseksperiment, for det er vores lektie, som vi har fået på vores LA100 uddannelse. Formålet med opgaven er at få mere viden om arbejdet med rubrics og arbejdet med skoleportalen. Emneord er progression og en didaktisering. Faget vælger man her. Klassen er en anden klasse, der er vores målgruppe. Hernede kan man gå ind og vælge, hvornår ens forløb skal starte og hvornår det skal slutte. Her kan man vælge et ikon, som er et billede på det emne, man laver. For eksempel er det noget med sport, så kan man vælge en fodbold. Er det noget med musik, kan man vælge 2 sammenhængende fjerdedelsnoder osv. Udover det kan man vælge en farve. Her forneden kan man selv styre, hvem der skal kunne se ens forløb. Her er en hængelås, så man kan selv vælge, hvem der skal se indholdet af det forløb, man laver. Når man har gjort det, så trykker man OK. Så er stamdataerne ligesom samlet. Så går man op og trykker på den, der hedder læringsmål. I vores forløb, som handler om at bage småkager, der har vi lavet nogle dybdeforståelsesmål og nogle overfladeforståelsesmål. Målene er inspireret af Zolo-taksonomien, som er bygget op på en særlig måde, således at der er nogle let tilgængelige mål, og så er der nogle mere komplicerede mål, som hjernen lærer. Dybdeforståelsesmålene kan man bevise er noget, der hænger ved i hjernen i lang tid. Og overfladeforståelsesmålene er nogle, som bliver skiftet ud løbende. Det er vigtigt, at når man tænker forløb, at dybdeforståelsesmålene
er en del af forløbet, således at man ved, at noget af det børnene lærer de i hjernen. Vores dybdeforståelsesmål her er, hvordan bager man småkager, hvordan påvirker varmegrader bagværk. Overfladeforståelsesmålene i vores forløb er, hvordan bruger man en opskrift, hvilke ingredienser skal bruges til at bage småkager. Tegn på læring er, at eleverne kan følge en opskrift, eleverne kan finde ud af at bruge en ovn, eleverne kan bage småkager og lære andre det. Når man er færdig med at udfylde læringsmålene, så går man op og trykker på den, der hedder rubric. Nu skal vi til at arbejde med vores rubric og kigge på den progression, der skal være i forløbet. Og vi har snydt lidt, så vi har allerede lavet den. Og her kan I se, hvis vi starter ved den gule, jeg kan læse en opskrift, jeg genkender ingredienserne og ved, hvordan jeg finder den frem. Og så bygger vi videre. Jeg kan beregne, hvor meget der skal i, men kommer til at lave fejl. Jeg beder om hjælp for at komme videre. Jeg kan forklare mine kammerater, hvordan de skal følge en opskrift. Jeg kan finde ud af at bruge ovnen. Jeg kan korrigere egne fejl. Jeg kan blande dej til småkager og bage dem korrekt. Jeg kan hjælpe andre. Jeg udvikler småkageopskriften til nye måder at bage småkager på. Sådan. Det er vores rubric. Der findes lige pt. Flere forskellige modeller, hvorpå man kan bygge sin rubric op på. Den ene måde er, at den læner sig op af solotaksonomien. Den anden kan være at tage udgangspunkt i børnene, men som sagt er der ikke en eneste rigtig måde at gøre det på. Nu går vi videre til forløbet. Til sidst i læringsportalen kommer man til at samle det hele i forløb, og rubrikken bliver automatisk overført, og den starter det hele med den, så man har hele rubrikken med alle farver. I den der forløb kan man skrive små kapitler. Man trykker her nyt kapitel, og så opretter man et nyt kapitel og sætter ting på, som er relevant til ens forløb. For eksempel har vi valgt at lægge et billede af jødekager med småkager, som vi har bagt med eleverne. Og nedenunder har vi også lagt et opskrift. Billederne har vi fået fra internettet. Så har vi også lagt billeder af redskaber, som eleverne skal bruge. En skål, som de kan røre ingredienserne i. En kagerulle. Og til sidst så har vi lagt et billede af AppWriter, som alle elever har fået på deres iPad. Og det er et program, som læser højt for eleverne, der har det svært med at læse. Det vil så sige, at det kan også godt bruges til de små elever i 0. og 1. klasse. Og det har Gladsaxe skole købt, som det er de købte apps. Og til allersidst har vi lavet en grafisk facilitering af The Learning Pit, som alle er blevet introduceret om på et kursus. Og det har vi tegnet selv, hvordan er det til at bage små kager. Man har et opskrift, og man har en hel masse spørgsmål op på toppen, og så kommer man ned i det pit, hvor man har det svært. Man skal finde ud af en hel masse. Man fejler, man har bagt brunkager, som er blevet helt sorte nærmest. Man har problemer med ovnen. Og så finder man hjælp og tænker, hvad man skal gøre. Man går i det pit for at lære. Og så finder man hjælp og en sti til at kravle op. Og strategier og læringsmetoder. Og man sveder, man knokler, og så kommer man til sidst op, og så har man succes
men har de gode småkager, uden fejl, de smager godt, og man har lært en hel masse. Og man kan give videre sin viden og sin småkager til de andre. Og herover ligger vi alle de der materialer. Til sidst har vi også lagt et fællesmål link. Det er også for at vise jer, at man kan lægge en hel masse ting. Og det er der, op den der funktion, man trykker ind, så falder der en menu, hvor man kan vælge, hvad man vil ligge på. Tekst, billeder, video, opgave, elevaflevering, og det kommer man til at arbejde videre med senere. Og link, som vi har gjort her, og materiale. Og hvis vi trykker på den der, så kommer man direkte på fællesmål, hvor står der også noget om læsning, fremstilling, fortolkning og kommunikation, næsten lige det samme som en rubrik. Og så slutter det også med rubrikken. Og herover kan man redigere og give navne på sine kapitler. Når man trykker sådan, så skifter det navn, eller den bliver aktiv. Man kan slette det med skraldespanden, eller med kryds, og man kan også trykke på den der, hvor den så gemmer. Så her er vores hele forløb.